Og velkommen til Wine Factory. Mit navn er Rasmus Greis, og ved siden af mig er Tobias Ligdi. Og i dag skal du være i gang i den, der skal være fart over feltet. Og vi skal nemlig lege lidt med gadgets, og vi skal lege lidt med noget vin. Præcis, vi kan godt lide at lege med ting. Og specielt når du vil have vin at gøre. Og så kan vi smage på lidt svært. Ja. Og det, hvad, Rasmus, hvad, jamen, hvad er det for noget? Vi har fået et nyt gadget til vores samling. Vi har allerede Magic Decanter, som vi har fået til under klubvin engang. Mm. Som vi er meget glade for jo. Og så har vi fået noget nyt her. Elec Design vinåbner. Det fik i gave for et eller andet firma, jeg købte nogle kontortitler af. men vi synes, den er sådan lidt... Det ligner også den klassiske firmagave. Ja, det er jo en super firmagave at få. Og jeg synes bare, det er sådan noget sjovt ballade, vi skal have med. Det er jo en elektrisk vinåbner. Altså, der er fire batterier i, siger jeg bare. De var nærmest mere end... Og der er også en åbner med her, som der kan bruges til rundt også. Det er jo det er gennemtænkt. Altså, Elec Design vinåbner, ja. Men altså, jo, hvorfor ikke? Altså, jeg kunne forestille mig måske til nogle ældre... Ja, der ikke vil stå og bruge mange kræfter med normal vinoplukker. Yes, lad os prøve. Min åbner. Finca Constantia. Og det er fra samme hus begge to. Det er to forskellige vine, de laver. En ren til vanilje og et blend af forskellige druer. Det er, altså det man kan sige, det vinseriøse i det her afsnit er vel også, at vi skal prøve to forskellige vine fra samme producent, nemlig Finca Constantia, som ligger ved Toledo-bjergene, sådan lige sydvest for Madrid, sådan på langt sydvest. 80 km sydvest. Ja. Nu prøver jeg at hive brokken af her. Hvor kæft det var altså. Det lyder bare slap det. Må jeg mærke. Så, hvor fanden blev brokken af? Jeg sidder oppe i nu, så kan man jo køre retur. Skulle gerne blive brokken ud. Ej, det grænser til det perverse, vil jeg sige. Så tager vi den anden her. Jeg er helt vild med det. Det er sexet, ikke? Det hedder det fedt. Det lyder næsten sådan håndværkeragtigt. Men vi aner så ikke, hvad det koster. Ja. Nej, det er firmagave. Så... Men altså, der findes jo et hav af de her elektriske åbner, og jeg tror, det er det samme princip, de alle sammen kører på. Ja. Og nu har vi stået her i vores gadget-samling, og det super. Er fedt. Fordi... Jeg tror, vi gør. Så godt, vi kan opfordre til, altid, hvis I har nogle gadgets, I sådan godt kunne tænke jer at teste her på Winefactory, så send det til os. Lad os gå til vinen, og lad os smage på det. Du skal præsentere det, synes jeg. Ja, der er jamen altså, som jeg var inde på før, Finca Constantia, en sådan middelproducent, den ren efter renommé. Den koster ca. 70 kroner stykket, begge flasker. Og der er så en ren Tempranillo, og så er der en meget interessant blend. Og det man kan sige, Tempranillo er helt sikkert den mest udbredte, ligesom mest kendte druesort i Spanien. Måske ved siden af Ganache, som er Grenache. Tempranillo er også bag nogle af de store, meget klassiske vine, for eksempel Rioja, som nok de fleste kunne kende. Men så er der også kommet masser af, kan man sige, nye druesorter, internationale druesorter, franske druesorter til Spanien, lidt blandt andet Cabernet Sauvignon osv. Og vi kan lige tage hurtigt, jeg synes faktisk, vi skal starte med en ren Tempranillo. Men blendet, det er på Cabernet Sauvignon, Syrah, Cabernet Franc, Petit Verdot, Graciano og Tempranillo. Der er på lidt af det hele i. Og så er der mindst Tempranillo i, så altså, der er rigtig mange forskellige i, og det bliver rigtig sjovt på. Nu prøver vi ligesom, vi kan godt sige den klassiske... Klassisk spansk ren Tempranillo. Fra Toledo. Yes. Området der. Dufter også af klassisk Tempranillo. Ja. Den har den der meget behagelige frugt. Vi skal måske også sige, at de har fået 6 måneder på en blanding af fransk og amerikansk egefad. Så det har fået lidt... Man kan godt dufte det der fadpræg, der er over det. Ja, den har sådan lidt sødlig i det, og sådan lidt fedt sød. Helt sikkert. Klassisk. Det er den der fedme, og det kan selvfølgelig både være frugten, men jeg tror også, det er fadet, der har givet lidt af den der fedme vanilje. Ja, vanilje-ting, der spiller lidt den her. Altså, ja, det er jo sådan en duft, som mange nok godt vil kunne lide, finde af. Den er lidt fed, den er lidt sødelig i det, og der er stadig masser af frugt. Uden at gå helt i dybden med noget af det, men sådan lidt... Præcis. Ikke helt marmeladet frugt, men du ved, det er sådan lidt en masse, der bare sådan meget afrundet. Der er ikke noget, der stikker ud i den. Præcis, altså det som du ser ind på det der dybe, sødmefulde frugt, det bliver ikke, jeg synes ikke, det bliver den der kunstige på nogen måde. Og det er positivt. Dog kunne man måske samle nogle andre noter, som noget krydderi i, og noget sådan lidt mere landligt eller sådan noget, men også, man skal også tænke på at tage 70 kroner, ikke? Altså jeg synes, det er meget, nu kommer jeg til at kigge her på, hvor der så bare står juicy blackberry som note i, og det er meget, altså juicy, det passer godt ind. Sådan en saftig brugbær og sådan ting, ikke? Altså det er helt sikkert rigtigt. Og jeg vil så også sige, jeg tror 80% af vindrikkende befolkning i Danmark vil synes, det her det er en rigtig lækker næse. Men også, altså de har kort vinøjler, men nok synes, at der skulle være lidt mere at komme efter. Ja, lad os smage på det. Ja.
meget det samme igen. Og igen. Yeah. I smagen. To saftige frugt. Det smager jo godt. Altså, ja, det smager godt. Det kan man sammen sidde og bælge et eller andet sted. Altså, mm-hmm. Det er jo ikke være flot med, for eksempel nu her nu er det sommer, og man skal ned og grille og holde værnes ting. Man vil jo ikke være flot over til det der med, og så sidde og bare nyde det stille og roligt. Det jeg synes jeg er sagtens, helt sikkert, helt sikkert. Rigtig god sådan strandaften eller grillaftenvin, helt sikkert. Fordi den har nemlig power nok til at kunne gå til rødt kød også. Og grillet rødt kød også. Men uden at det bliver for intens, sådan, så du kun kan drikke et glas. Du kan sagtens sidde og drikke sådan en flaske af to mennesker henover i godt mål til mad. Det er super. Det smager skiller. Lækker juicy, lækker smag, og så strammer den lidt en smule til eftersmagen. Og lige kommer lidt syre, ja, og det er jeg glad for det strammer ligesom alt den der frugt op. Præcis. Og holder det sammen, så det ikke bare bliver marmeladevin. Der er lidt struktur også, ikke? Lækker struktur over det. Jeg synes, det er glimrende glas, og til 70 kroner, synes jeg faktisk, det er et rigtig godt køb. Helt sikkert. Skal vi smage på næste, inden vi rater? Ja, lad os gøre det. God frugt. Og til 70 kroner, ikke? Ja, det synes jeg er et godt køb. Der er noget konsistens over det. Ja. Så er det så det her fantastiske blend af alt, hvad de har kunne finde på markedet. Det må være, at de står tilbage. Så hvad har vi af Rasmus? Hvad har vi tilbage her? Vi laver et blend af det. Ja, altså det er selvfølgelig, det kunne det jo godt være. Det kunne også være, at de prøvede at være lidt innoverende og eksperimenterende. Ja, det må man nok sige. Petit Fado og ja, spændende, ja, spændende. Alle de ting, der er putt i, så lad os smage på det. Ja. Lidt mere speciel næse. Mm-hmm. Man kan godt fornemme, at der er masse komponenter her, der ligesom flyder rundt og skal finde sammen. En tydelig note, jeg får, det er sådan en nytårsbrød. Hvis du altså dagen efter nytårsaften man går udenfor, og det der sådan lidt hænger i luften. En lille smule nytårsfrugt, stadig masser af mørk frugt. Ja. Sådan lidt, er der lidt nøde, er der sådan lidt brændt ristet. Ja, det brændte komponent der. Det er måske det, jeg tænker på, sådan, sådan et ristet ting. Ja, der er noget. Der er også noget udefinerbart frugt over, men ja. Overhovedet ikke så fremtrædende som den første her. Det er sådan mere ristet, brændt, krudtet i duften. Lad os prøve at høre. Interessant. Igen, det er en god saftig frugt går igen. Ja. Og det bliver ikke på ingen måde ubehageligt, den der mærkelige note. Ja, men den er der. Den er der. Og den generer mig en lille smule i forhold til den første, synes jeg. Fordi den er sådan lidt den der brændte, jeg er godt normalt i brændte noter og så videre, men den er mere kunstig, det synes jeg, den første var. Okay, ja. Men det er min smag, jo. Altså jeg vil sige, hvor den der, jeg synes det var skide godt rent produkt, god frugt og så videre, men hvor jeg godt kunne komme til at kede mig. Mm-hmm. Så lige præcis fordi den her irriterer mig. Ja, det er så kunne den holde interesse længere. Der er langt mere at lege med i den her, og langt mere at sidde og drikke det ene glas efter det andet og finde noget nyt, tror jeg. Præcis. Den her, den ved man, får, helt når du drukker det første glas, så smager den sådan hele vejen igennem med et på. Og det er jo så også, ingen af det er man blevet dekonteret, det havde vi ikke tid til, men det kunne man selvfølgelig godt gøre. Men på grund af den interessanthedsfaktor, der er her, og på grund af den gode kvalitet, der er i frugten, så ender man måske meget tæt på hinanden. Jeg vil også sige, at pointmæssigt er de meget tæt på hinanden. Sådan rent forbrugermæssigt, der ville det her være et rigtig godt køb til bare at drikke nu og her, og bare købe en kasse af det, fordi man skal nok få det drukket. Den her, der vil jeg nok mere passe på, og så købe en enkelt flaske eller to, og så ligesom lege med. Synes man, det er sjovt, Synes man, det er sjovt, at noget, man gider at drikke mere af, er noget, man synes, der er godt. Helt sikkert. Men der er lidt mere interessanthed over den her, så på den måde synes jeg, vi lander begge to op på nogenlunde samme point, midt 80'erne vil jeg sige. Ja, men det er også i hvert fald, altså måske 5, 6, 7, 8, 8, altså jeg ligger der. Jeg synes faktisk, det er godt, og jeg vil sige, det jeg rigtig godt kunne tænke mig at give det her til folk, det er folk, der ikke har prøvet spansk vin siden 80'erne. Ja. Og der sådan, synes, at spansk vin, det er bare gamle, rådne fade og sådan nogle ting. Fordi jeg tror, de vil blive overrasket over det. Ja. Jamen, hvad er vi oppe på? 87? Ja, det synes jeg så godt, så giver vi 87 her. Frugten er sgu dog. Ja, det er så et point lavere. Du er ja. Det kan vi godt, det kan så vi godt. Så siger vi 86 og 87. Ja, lad os gøre det. 87, 86 til prisen. Gode, super gode køb, gode køb. Noget, man skal prøve, det er spændende. Ja. Og det er glimrende repræsentant for spansk vin, også til at tage spansk vin af anden end Pingus. Præcis. Lidt mere moderne spansk vin, men stadigvæk en god pris og så videre. Finca Constantia på det.